Far, jeg kan ikke sove. Nå, lille Jimmy, skal jeg læse en godnathistorie for dig? Ja, yeah, hvad skal vi læse? Vi kunne læse en ny bog, jeg fandt, der hedder Gå nu fucking i seng. Hej alle sammen og velkommen til Kendte Blogger, hvor jeg, Lord The Christian, laver sjov med diverse YouTubere. I dag har vi Morten Mønster i studiet. Hey alle mennesker og venner. Ven? Venner er godt nok lige overdrevet sagt, men Har du eventuelt nogle spørgsmål, du gerne vil have svar på? Hvordan ved man, at man har fundet den rigtige kæreste? Altså, hvis man kan bære hende. Og at du er en gentleman, ligesom jeg selvfølgelig er. Hvad finder I for noget pis, jeg fyrer af? Kan lade din hånd glide igennem pigens hår? Oh shit! Så vil jeg sige, så er du på rette spor. Har du nogle andre spørgsmål? Ville du kysse din lillebror for 1000 kroner? Faktisk så tror jeg, at min lillebror ikke kan lide mig. Kasper? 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 Hvad er i fred? Kasper? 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 Den næste YouTuber er Mia, som skal til at filme en Ask Me. Hvor mange spørgsmål har du fået, Mia? Over 70 spørgsmål. Jeg får nok en eller sådan noget. Den er fra mig selv. Måske du kunne stille mig nogen? Mest mærkelige besked, du har fået fra YouTube. Ah, den er nem. Hej, jeg har længe tænkt på noget. Kunne du ikke tænke dig at lave en video, hvor du bare klasker mig helt vildt meget og siger, at jeg er en lille dreng og bare en lille like-hunter? Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til det. Hvad med dig, Mia? En, der spurgte, om jeg ikke ville sælge mine hårelastikker. Ja, du skal nok ikke spørge min kæreste om det. I hvert fald, hun kan aldrig finde. Altså, ved jeg selvfølgelig ikke, hvor mine elastikker. Flot, Lise. Okay, så finder jeg ud af, at jeg har min hænd. Andre spørgsmål. Hvad er det værste, du flytter hjemmefra? Det er, at man skal stå for sin egen mad. Jeg skulle engang lave hjemmelavet pizza, og der står jo 12 minutter. Så ja, jamen, bare ind i mikrobål i ovnen med den. Den skulle så have været inde i ovnen. Der var ikke så meget pizza til hverdagen. Overvej lige, hvor meget Louis Living ville slagte mig, hvis jeg henrettede en af hendes pizzaer. Vi hopper videre til den næste YouTuber, som er Sonny's Verden. Hvad er dit yndlingsspil? FNAF. Undskyld, hvad? FNAF. FNAF? Hvad fuck er en FNAF? Prøv lige at overveje, hvor dumt det her det lyder. Hey alle sammen, jeg er en FNAF'er. Hey alle sammen, jeg er verdensmester i FNAF'ning. Five Nights at Freddy's. Nå, det... Jesus Christian. Du må også gerne stille mig et spørgsmål, Sonny. Kan du gå på hænder? Jamen, det kan jeg da. Julie mener, at Kasper Kloster er overset. Han fik jeg med i studiet, og han bad mig om at gøre de samme ting, som han gør. Fortæl lidt om dig selv, Kasper. Jeg går til klaver. Åh, hvor fedt, jeg elsker klaver. Så god jeg er. Ej, Kaspers kanal er helt klart det værd at tjekke ud. I en alder af kun 13, så har han allerede styr på de mest væsentlige ting på YouTube, som for eksempel titler, beskrivelser, thumbnails og alle de der væsentlige ting, som jeg lige sagde. Det var alt, jeg havde for den her episode. Jeg håber virkelig, I kunne lide videoen, og hvis I gjorde, så vil jeg meget gerne vise det ved at give videoen et like, og gerne skrive ned i kommentarfeltet, hvad I synes, både positivt og negativt. Husk også at tjekke min tidligere video ud, plus min anden kanal, der er i outroen og i beskrivelsen. Husk, at I også kan følge mig på de sociale netværker, der findes nede i beskrivelsen. I må have en fantastisk dag, og jeg håber, I nyder jeres sommerferie. Stop! Oh, det går ind i klunkeværket. Nej, jeg falder! Knækker den ikke vel? Okay.